Hej, i dag vil jeg vise jer, hvordan I kan få mig som ven over Steam. Jeg har nemlig ikke så mange, men mit navn her, det er ikke det, I skal søge efter. Det er det, der står heroppe. Der kommer lige her. Se, der er det vist. Det her, det er det, I skal søge efter. Og jeg tror, jeg vil skrive det ind, hvor... Nej, nu går jeg lidt stå. Men det er nok fordi, at det er, at det skriver nede i description, hvad det er, I skal søge efter. Og så kan I så spørge, om I kunne være med i nogle af mine videoer, eller et eller andet, nogle af mine videoer. Hvis I har Counter-Strike, det har jeg jo, hvis I har Steam. Og grunden til at jeg bruger Steam, det er fordi, at mit Skype, det er gået i udu. Så, og hvis I har hjælp til at bruge Steam, til at kunne få downloadet Steam, og lave det ind, så kan jeg sagtens lave en tutorial. Så vi ses, og jeg skal nok skrive i description, som jeg sagde før, hvad mit navn er, så I kan huske det. Hej, og husk at like.